så er det blevet forår, og det vil være tid til at gøre sig klar til sommerens torskefiskeri på det lave vand. Og min favorit er, som du måske ved, at fiske med jigs. Og derfor vil jeg lige vise, hvordan man hurtigt og let kan lave sin egen jighoveder til torskefiskeri. Til det formål, der har jeg varmet noget bly her. Jeg har min jigform. Jeg har nogle kroge og nogle mod her til at putte i formen. Og jeg har noget maling. Og så har jeg sådan en skabelon, jeg bruger til at male øjnene på jiggen med. Og det er sådan set det. Vi prøver at lave en her. Starter med at lægge krogen i her. Tager en modhage her og lægger ind i formen ved siden af. Samler vi formen. Sådan der. Giver den lige en klamme. På med et par handsker. Vi fylder lige løbet i formen her. Sådan. Giv den lige et øjeblik til at størke den. Det var der. Sådan der. Så har vi jiggen her. Så har vi lige og klipper det overskydende af her. Sådan. Og så har vi lige en fil og tager de værste grater. Der er også nogle grimme øjne her, som jeg ikke gider have. Sådan der. Varmer vi lige jiggen lidt op igen her. Den skal være ca. 180-200 grader, for at malingen smelter ordentligt ud på den. Så giver den en lille varme igen. Sådan der. Så kunne jeg godt tænke mig, at undersiden af jiggen, den var rød her. Jeg vender lige kameraet i gang. Undersiden på jiggen, den var rød her, så vi drysser det røde maling på her. Sådan der. Og så skulle oversiden gerne være sort. Sådan. Giv den lige lidt ekstra varme, så malingen løber ordentligt ud. Sådan der. Giv lige den et par øjne her. Hold den op i skabelonen. Sådan der, det var den ene side. Sådan. Og så den sorte pupil. Sådan. Giv den lige lidt varme, så det løber ud også på øjet her. Den var der. Køler vi den lige ned i det kolde vand her. Sådan. Så har man en fuldstændig perfekt jig. Og den er lige klar til at fiske med. Malingen er tør. Det hele er klar. Det er bare med at komme afsted. Så når det er så let at lave sin egen jigs, så forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor man skal give 60-70 kroner for dem i butikken. Eller måske en 50'er i hvert fald. Men det er bare med at komme i gang. Værsgo.